Værsgo. Næst. Og hvad er der så en bestemt rækkefølge? Jeg ellers så stiller til ligge det. Okay. Ja, det er det. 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 Det er Jeg tror godt, det kan lade sig gøre, det der med, så de alle sammen venter. Kræver lidt træning. Hun bliver helt forvirret. Hvad fanden? Er det en barn? Ja, bare i den sted, så den ikke ryger ned. Værsgo! Nej,